Hvad laver politikerne i Randers Byråd? Skændes de hele tiden? Sidder de bare i byrådet for magtens skyld? Hvor meget bestemmer lokalpolitikerne egentlig? Louise Høgh fra Venstre er byrådsmedlem og regionsrådskandidat. Iben Sønderup fra Socialdemokratiet er byrådsmedlem og folketingskandidat. De to diskuterer lokalpolitik i programmet Modsætninger mødes. Modsætninger mødes, Høgh og Sønderup, kommer på en YouTube-kanal nær dig. Se det dagen efter hvert byrådsmøde. Lokalpolitik, når det er mest interessant.